Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en idéer til dit værelsesvideo, hvor jeg har sådan nogle ting, jeg selv har købt og sådan noget, hvor man sådan kan indrette sit værelse sådan helt specielt, så man gerne selv vil have det. Den første ting, jeg vil vise, man kan lave, det er sådan noget, jeg i hvert fald synes, det ser rigtig fedt ud. Så ja, jeg har købt sådan en pose her, som I sikkert, hvis I har set mit hår, hvor jeg så har åbnet den her. Og så vil jeg hælde det over i et glas. Og dem her, de koster 10 kroner inden for normalt. Man kan også få dem i runden. Og det her glas, det ved jeg faktisk ikke, hvad det koster, men I kan bare bruge et helt normalt glas. Og så vil jeg hælde dem og putte dem ned i glasset. Og så har man jo egentlig lavet sådan et glas, hvor man så hele tiden kan trække en svamp op. Det synes jeg ser mega fedt ud. Sådan som det står ved mig i hvert fald. Det var i hvert fald en af idéerne. Sådan her ser det altså ud, hvor den her, jeg lige har lavet der. Den her, den er. Der er sådan en S-kop, jeg har fået i julegave. Og så har jeg sådan nogle børster. Ja. Og så har jeg sådan en anden kop. Jeg synes i hvert fald det ser fedt ud, når det står her. Anden ting, det er fordi, at min vindueskarm, hvis jeg lige kan dreje den ser ret kedelig ud, når ikke der står noget. Og så tænker jeg lidt, hvorfor så ikke putte nogle rammer og nogle lysestager eller andet ind. Så nu vil jeg vise, hvad jeg gør. Jeg starter med at tage sådan en ramme her fra IKEA, og så har jeg puttet et billede herind. Det er sådan en tyk ramme. Den er mega fed, når den står sådan. Så ja. Og så vil jeg sætte en lysestage. Ja. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvor den er fra. Men den vil jeg også sætte derind. Og så til sidst har jeg en ugle. Og den ved jeg selvfølgelig heller ikke, hvor er fra. Men det vil jeg prøve at sætte ind i min vindueskarm og se, hvordan det kommer til at se ud. Sådan her kommer det til at se ud. Og så har jeg lige sat noget The Body Shop derind. Undskyld, der er dårligt lys, men her står tingene så. Og det ser i hvert fald rimelig fedt ud, synes jeg. Og sidste ting, det kan jeg så ikke lige vise, men det er noget, jeg allerede har, fordi jeg har ødelagt mit skab. Så ja, det vil jeg lige vise. Det er sådan en hjort, jeg tror også, den er fra IKEA, som sådan sidder lige der, hvor jeg har ødelagt mit skab. Og nu har jeg puttet en bandana på, for sådan at det skal give lidt. Så går jeg lige ned. Så ser det sådan ud.